Her er et bestyrelsesmedlem. Han er medlem af flere bestyrelser, og i en travl hverdag kræver det ekstra tid at bevare overblikket. Hos Chairmans arbejder vi på at gøre din dagligdag som bestyrelsesmedlem nemmere. Overblik er helt afgørende for et effektivt og dynamisk bestyrelsesarbejde, og vi har derfor udviklet en specialiseret online-platform, der sikrer, at du kan tilgå alt materiale for alle enheder overalt. På chairmans.com har du et login til hele din bestyrelsesportefølje, der er organiseret i en let overskuelig struktur. Du får hurtigt et overblik over samtlige elementer i bestyrelsesarbejdet, og du kan samtidig holde dig opdateret på nye møder, afstemninger, referater og opgaver. Og med notatfunktionen kan du lave notater direkte i dokumenterne og dele dem med resten af bestyrelsen. I samarbejde med ledende advokatfirmaer og revisionsselskaber har vi desuden udviklet en færdig mappestruktur, der betyder, at du er sikret et samlet overblik, en effektiv organisering og gode søgefaciliteter fra dag 1. Chairmans er skræddersyet til den moderne bestyrelse, der ønsker at øge den interne kommunikation og det fælles overblik uden at gå på kompromis med sikkerheden. Og da Datatilsynet fraråder opbevaring af fortrolige dokumenter på cloud-servere, som du ikke ved, hvor står, anvender vi kun danske anerkendte hostingselskaber, selvfølgelig med sikker krypteret dataopbevaring. Hos Chairmans ved vi, at du er travlt, men vi ved også, hvordan vi kan hjælpe dig. Chairmans, din bestyrelsesportal på nettet.